Hej alle sammen, og velkommen til en ny video på Danish Awesome Place. Så i dag skal vi hoppe ind i noget Black Ops 3, og jeg har været inde og kigge på det der workshop, halløj, de jeg har for nylig lavet. Og der fandt jeg det her map her, hvor de har redesignet en af de første baner fra Doom 2, den der klassiske Doom 2. Og jeg tænkte, det så virkelig fedt ud, så jeg tænkte, at de skulle kunne bruge op til at lige få en experience, du ved. Jeg har ikke været inde sådan rigtig endnu. Altså jo, jeg var lige inde i spillet lige før for lige at teste, om det ikke buggede, om det virkede overhovedet. Så det er nok det eneste, jeg lige har gjort, men jeg har ikke sådan købt nogen døre eller noget, så det er vel sådan first impression react-agtigt til det der bane her. Men jeg synes, den ser virkelig fed ud i hvert fald. Så det er bare med testen nu. Og det fedeste er, at den loader sådan også med det samme, der ikke den der irriterende loading screen, det er ret fedt. Sådan der. Og det er altså virkelig cool. Jeg synes, det er virkelig detaljeret det her. Sådan det der med trapperne. Ikke så meget det der, det er jo ikke originalt Doom, det er jo sådan en Black Ops 3. Yes, de er allerede begyndt at komme. Der er allerede en fed detalje, men det sådan kommer bag fucking væggen. Eller den der stolpe ting, jeg ved ikke. Det er egentlig også fedt nok. Jeg har mærket til den der bamser også dernede. Jeg ved ikke, om de har tænkt sig at sætte en fucking... hvad er det, det hedder? Den der weapon box, der hvor den kommer... våben. Jeg ved ikke, om de har tænkt sig at sætte den dernede, så der er en bamse der. Who knows? Så det er lidt sygt, jeg har lavet sådan en dør her også. Den koster sådan 25.000. Det kommer man ikke til at råd til sådan lige frem, så jeg tror, vi skal vende med den her dør der. Men i hvert fald, der er en dør, der kan gå videre herop, hvor det er... Var det 1000 eller sådan noget? Ja, 1000. Den tænker vi går efter først. Men der har vi allerede råd til nu, men vi venter lige lidt, fordi lige nu kan vi stadig knife zombierne. Vi ser der, så køb lige den der først. Hops. Oh my god. Sådan der. Hops, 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 hops. Ja, hvis jeg sigter lidt noob, så er det fordi jeg ikke ligefrem er sådan en ekspert til Black Ops Zombies, men jeg er okay. Min rekord, jeg nogensinde har haft, det vil være i Ascension, den første Black Ops Zombies, hvor jeg fik, jeg ved ikke, 23-25 runder eller sådan noget. Ja, jeg er ikke syg i hovedet til det der, men altså, det er fedt nok at spille alligevel. Jeg tænker, vi kan købe døren, når vi er oppe på 2000, fordi så har vi lidt overskud tilbage, så nu kommer et våben eller andet. Vi samler lige hurtigt 2000. Sådan der. Nej. Du pisser af. Oh fuck, det var tæt på. Yes, vi går videre. Holy shit, der er et våben. Det var hurtigt. Nå, okay, vi har noget... kassen er lige her. Nu er det godt nok fedt. Nu er det sådan noget. Shit, de kommer allerede i skoven. Ja, den tager jeg bare. Den er helt i orden. Fan, jeg skulle ikke have taget det nu. Goddammit. Det er lige meget. Ja, men de spawner allerede godt ind i hvert fald. Vi skal lige have en backup plan. Ja, vi kan købe her. Hvis vi virkelig bliver stok for hurtigt. Jeg tænker, vi skal fokusere på lidt at få den der juggernaut, så vi kan få lidt mere... så vi ikke dør med sammen. Men hvor den så er, det ved jeg sgu ikke. Det finder vi nok ud af. Men indtil det er, så må vi lige samle nok til at åbne den her dør først og fremmest. Speedcola, behøver vi det? Nej, det er lige meget. Nej, der er ikke engang power på, det skal vi lige have fundet os. Gå op der herinde, jeg ved ikke. Nu prøver vi først at købe den her dør her, og så ser vi, hvad det skal, okay? Dø med dig. Det er hurtigt, de spawner alligevel. Der var alle zombierne. Lad os se... Yep. Yes. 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 Jeg tænker, vi skal passe på herovre også, for der er bare et vindue, hvor de også begynder at spawn. Ja, lige der. Der er et sæt der. Det havde jeg slet ikke set. Det er meget tidligt at begynde på at bruge den her gun egentlig. Men... indtil videre er det jo meget fint nok. Sådan der. Jeg rammer der helvede til lige nu. Så hvor mange skud jeg lige missede der. For satan da. Skal lige passe på her. Så er vi kørt videre nu. Fuck det. Tænk den sidste det der. Det var det sgu også. Vi venter lige med at tage den der til runden begynder. Der er en ærgerlig der. Vi skal bare finde power nu. Jeg kan godt huske den der. Det bringer så mange minder frem der altså. Der kan være en kasse, tror jeg. Jeg kan huske det her, det er den første bane i Doom 2, tror jeg.
Hvor du sådan går herind, og så der du stopper sådan en bane der. Okay, nu tager vi den lige. Jeg kunne så stopper banen derinde med at trykke på sådan en kontakt. Det var sådan en meget kort bane, kan jeg huske. Det var selvfølgelig også første bane, så det var sådan forståeligt. Nu skal vi ikke tænke for meget over det. Nu skal jeg lige koncentrere mig, så jeg ikke lige dør. Og nu må du gerne dø. Nå. For satan. Yes. Så tænker vi simpelthen, vi kan snige os over på den dør der derovre, men det kræver lige, der er plads. Og der er der ikke lige frem nu, så vi lige kan gå igennem den der gang der. Så vi skal nok lige sørge for, at der er det røde først. Ej, det nakker jo som en syg hovedkælling, den her. Runderne går meget hurtigt, synes jeg. Allerede rundt 6, det er imponerende, synes jeg. Jeg plejer virkelig at være langsomt til det der. Nå, hvor var den, der var henne? Det var der. Vi har... det rum kan jeg egentlig også huske. Okay. Vi kan opgradere der, men der er ikke nogen power bandit. Ja, fuck det. Jeg kan ikke komme herind, før jeg åbner power tydeligvis. Det fuck også læge. Så der må være en eller anden dør. Ja, det kan være, at den dør, der koster rigtig mange penge, der er derude. Men det kan være også den her dør, der var herovre. Jeg ved ikke, om der var en... Var der ikke en dør herovre? Det kan jeg ikke rigtig huske. Jo. 2000. Okay, vi samler lige 2000 hurtigt, så går vi derud. Der kan ikke gå galt. Ja, nej. Helvede. Sådan der. Okay. Meget større terræn til det rundt i hvert fald. Nej, vent, der stopper her. Hold. Bum. Ja, okay. Der var den. Sådan der. Skide godt. Det tager jeg fint imod det der. For satan. Nu er der gået galt det der. Ja, for helvede lykke bare med. Nå. Ups. Sådan der. Jeg tænker, vi skal spare op til den der. Den kan jeg så ikke købe selvfølgelig. Kan heller ikke bylde med den der på. Det var da irriterende. Okay. Så nu skal... der er ulve med den her. Det var det træls. Jeg hader virkelig ulve der ved, så... Virkelig meget. Nå, får vi lige overstået. De dør også instant, så det var meget godt. Det er også vildt, hvad jeg har brug for. Ups. Jeg hader de ulve. Hvis der er klamme at kigge på, så kan det også bare snige sig ind og bare få skræk ind af helvede til. Yep. Bring it on. Det var nemt nok. Kræfter ikke mange der. Ups. Okay. Jamen, tænker vi skal have råd til den her først og fremmest, og så kan vi gå op og opgradere eventuelt den her, eller bare den her. En af dem. De er gode nok begge to, men den er nok lidt bedre, så... Jeg tænker vi opgraderer den her, fordi den gav ikke one-shot til zombierne, så... Det kan være, at den bliver bedre for os, så... Mulkick, det var vi ikke. Ja, 5.000 som sædvanligt. Der er ikke noget nyt der. Ja, den skal have rimelig mange skud nu. Men her den er stadig... Skal den stadigvæk ind første gang? Ja. Jeg skal nok ikke stå herinde for meget, så vi bliver blokeret af alle zombierne. Jeg tror nok, vi skal passe lidt på, ikke? Shit. Jeg tænker bare at løbe lidt rundt her. Ja, det skal jeg nok lige være slet på med. Yes, sir. Nu er på, at jeg ikke bliver stuck. Det gør vi ikke. Ups. Har vi en granat? Jo, det har vi selvfølgelig. Det er rart med. Okay, det skadede ikke så meget igen for den. Det vil lige gøre sådan her. Og så smid. Det var bedre. Der kom med mange crawlers der. Nu skal vi passe på, men de kan virkelig bare være fastest motherfucker. De er ikke altid lige det fedeste her. Her at gøre med. Det er en nuke, den kan vi godt lide så. Så fuck, vi ikke får point nok. Nej. Så for satan nu. Ja. Der var et eller andet der. Lad os vente med at tage den, fordi så kan vi bruge den til næste runde. Indtil videre kan jeg lige gå op og købe det her så. Ups. Så er vi godt kørende et stykke tid nu. Det er altid noget.
Ups. Jamen runde 9 indtil videre kører alting meget godt. Det var så også bare, vi kan holde os i. Dø med dig. Dø med dig. Og dø med dig. Altså den er virkelig OP den der gun. Jeg ved ikke om det kun er mig der synes det. Runde 9 er den stadigvæk instant. Jeg er rigtig glad for den her. For satan. Nu er det så ikke så slemt igen, fordi jeg har meget mere liv. Man skal stadig også lige undgå lige blive slået. Det der røde lort, der kommer på skærmen, det er pisse irriterende. Den kan vi godt bruge. Nej for helvede. Ass. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kommer til at gøre det, da den tid jeg spiller Black Ops Zombies. Nogle gange har det bare været mere uheldig end andre. Nogle gange har det bare fået mig dræbt, og andre gange har det bare lige været sådan en hård en smutter. Hold da kæft. Det var da fedt. Men var det 6 skud? Når jeg skød på hovedet. Hold da kæft. Okay, jeg tænker vi lige kan... vi kører den kassen, men vi kan blive stok derinde, så går det helt galt. Speedcode måske være rigtig god lige nu, fordi så skal vi reload hurtigere. Nu begynder der at komme rigtig mange. Plus mappet er så lille, tænker jeg også. Lige få den sidste til at blive en crawler. Super! Det er bare ikke lige den... Den er langsom. Okay, det er fint. Det er lige, hvad vi har brug for, faktisk. Sådan der. Jeg tænker lige, vi kørt. Den koster 3.000 til super. Skal vi lige samle 3.000, skal vi opgradere... Hvad var det for en? Den der? Hvad skal vi gå opgradere? Det er bare en knife, den der. Jeg ved ikke lige mange liv, den der har. Super! Så tænker jeg bare, at vi løber rundt herinde i et stykke tid, og så får vi lige samlet point, og skal vi lige opgradere min gun. Og så er vi sådan set rigtig godt kørende. De spawner for alle væk, der holder der kæft. Der er en knife point her, mens den er i gang med den op. Yes. De er ufatteligt, hvor mange skud jeg skal bruge til den her nu. Hvorfor bruger jeg hovedet sådan her nu? Nu fik jeg sgu et hoved af den. Den er stadigvæk lige så OP. Jeg tror, den kommer til at være rigtig god i mange runder. Først må man kan få de der... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. De der stødding, som man får til knife-våben. De har lidt sjovt navn, hvad det hedder. Det hedder... jeg kan simpelthen ikke huske det. Men du ved, det er de der ting, man sådan får på hænderne, og så støder de zombierne. De er pisse OP indtil runde 15 eller andet. Så man kan få øje på dem, jeg ved ikke lige, hvor det er henne. Men de overhovedet er her. Men de er i normalt med svært på det. Nej, men det er Black Ops 2, jeg tænker på. Jeg ved ikke, om det stadig er i 3'er, men det... Fuck det. Det er meget. Jeg behøver den ikke lige nu i hvert fald. Galvanuggles. Det er Galvanuggles, det er rigtigt. De er pisse syge. Jamen, det går smooth, det her. Jeg tænker lige, vi kan få noget mere. Nu går der så også hurtigt med Real Barriers. Det vidste jeg ikke Speedcode, der gjorde også det. Nu er der altså noget. Jeg tænker, vi lige kan... Reaper nogle barriers, så vi lige kan få penge nok. Jeg er glad ved at se, hvor god den her gun bliver. Jeg er virkelig sådan skeptisk med sådan en startgun. Og nu begynder den ikke at være one-shot mere. Kan jeg se. Så nok på tide, de får opgraderet. For satan. Så skynder vi os lige at gøre nu. Please, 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 please. Ja, sådan der. Men den er god nok. Så vi lige bruge nogle granater i mellemtiden. Vi har instant kill alligevel. Shit. Vi har noget her også. Ja. Og en nuke. Jeg tror vi lige venter med at tage, fordi så var ikke lige så mange point, hvis vi tager en nuke direkte og nakker alle sammen på en gang. Okay. Jeg tænker, det vi gør nu, det er at spare op til den her dør, der var helt ved spawnstedet. Og så kan vi komme derud. Det koster været 25.000. Lige kigge på, jeg kan lige hoppe derned hvis det er. Fuck, den tager vi lige. Okay, lad os se, hvad den koster. $25.000, ja. Eller, ja. Jeg er aldrig noget god til matematik, men jeg regner med det 25.000. Det kan også være en god, hvis vi lige dør, vi kan blive revived igen, så den tager jeg også lige.
Okay, nu kommer der ulve. Det var ingenting sidst, så det burde nok heller ikke være så svært den her gang. De der også som one-shot, det var da dejligt nok. Det er et godt sted at stå det her. Haps. Sådan der. Det var meget godt. Så det synes jeg, vi klarede rimelig godt, du. Rebellion Warriors. Skide godt. Og lige en zombie, jeg vil ikke quick. Sådan der. De kommer fandme allerede nu. Hvor mange points er der derude egentlig? Altså spawn points. Der må være ret mange, som de kommer op for gulvet alligevel. Ej, det var da irriterende, den der. Sådan nogle zombier, jeg hader virkelig. For helvede. Fuck. Se, det er der, man er glad for, at man har speedcaller. Eller juggernaut, sorry. Det der er virkelig nyttefuldt. Jeg begynder at leve alt sammen, det er rimelig træls. Det er lige frem den bedste fordel her. Hopla, hopla. Hopla, hopla, hopla. Hopla, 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 hopla. Hopla, hopla. Det er alt sammen bare sådan her. Yes, yep. Ja. Nu lige granat for nogle flere point af det. Fuck. Okay, det gav mig masse crawl. Det kan jeg altså bruge til et eller andet. Skal jeg lige gå rundt og købe nogle guns eller noget. Jeg tror også det med døren der, altså. Hvis jeg vil med at gå så smooth som lige nu, så kan vi sagtens få til døren på ingen tid i næste par runder. Så vi kan altså bare lige... Okay, den er træls sådan der. Det er kun den her crawler tilbage, så vi tænker, at vi kan måske... Hvis vi nu skifter den her ud, og så køber vi kassen. Men vi kan også lige få nogle barriers bygget, så vi lige kan... Så vi lige kan... få det ordnet. Okidoki. Du kører bare der. Sådan der. Vi bygger også den her. Og... Ja, lad os bare køre videre nu. Fuck det. Jo, vi kører lige ved kassen igen, så vi får. Hvis vi får noget godt, så ja, fuck det, så tager vi den ikke. Vi var ikke udskiftet med alt for tidligt. Dingo. Nå, ja, den var da fed at have den her. Jeg tænker, der skader heller ikke opgradere den. Behøver vi det. Vi tester næste runde, og så ja, vi holder den bare uopgraderet. Skidt med det. Det går vel nok. Bum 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 bum. Gå rundt i cirkler. Rundt i cirkler. Bum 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 bum. Rundt i cirkler. Rundt i cirkler. Bum bum bum. Okay. Så prøver vi den her slamper der. Ja, den er fandme i orden, det der. Nakker om som ingenting, jo. Okay, lad os se, om vi kan samle en stor horde af zombier, og så plukker vi den bare ned på samme tid. Det bliver mega fedt, tror jeg. Puh. Ja, lidt mere. Lidt mere. Og så kører vi. De bliver bare masen ned. For fanden, slipper små her. Hold da kæft. Ej, hvad har vi her? Jo, tak. Det var da meget belejligt at få. Det må jeg altså lige bruge. Vi kan allerede snart have 25.000. Må jeg lige... 1.500 mere? Nej. 1.500 snakker om. 25.000. 15.000.
Det kører godt for mig i dag, kan jeg mærke. Jeg tror, jeg er lidt træt. Jeg er faktisk lidt træt. Det er så galt igen. Hold da kæft, jeg har optaget 20 minutter nu. Bum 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 bum. Smid den der. Åh, for satan. Altså den her gun, kan jeg slet ikke klage over. Den er virkelig sindssyg. Den er fandme nice. Fuck. Nej. Jeg blev genrevivet. Hold. Jeg vidste ikke, man fik dem her. De er fandme blejlige her. Dø med jer. Jeg var fandme lige glad for, at jeg havde den der. Okay, jeg skal nok lige komme væk herfra. Så for satan der. Det var godt det der. Hvad var det? Det var double points. Skid med det. Fuck. Så vi skal simpelthen få en crawler, kan vi lige få en ny af de der reviver der. Hvis det kan lade sig gøre. Jeg vil gerne se, hvad der er på den anden side af den der væg, der er deroppe ved spawnstedet. Pakken til. Det kunne vi rigtig godt bruge. Okay, nu kan vi lige sus ned og få den hurtigt. Hvor var den? Den stod herude, det er rigtigt. Nej, det gjorde den sgu ikke. Den stod herovre, det er rigtigt. Satans. Nu kommer der ulve. Okay, ulve det er ikke det værste. Det kan vi godt klare. Var det ikke herude? Jeg er virkelig i tvivl, hvor den stod henne. Jeg mener, det var herude. Ja, det var herude. Okay, vi tager den lige efter, vi nakker ulven, så de kommer og dræber mig, mens jeg er i gang med at drikke den der ting der. Okay, de har fået lidt mere liv nu. Det kan man godt se. Yep. Vi lader lige hurtigt. Yep. Kommer det ind til, okay. Vi kan godt nå at tage den der speedcode, men det er bare en skidt idé, tror jeg. Ja, fucking dø. Nej, vi har sgu da mistet vores perks. Det er først nu, det går op for mig. Ej, det tænker jeg ikke over. Jeg tænker slet ikke over, at jeg mister alle mine perks nu. Okay, vi tager ikke den der i nu. Jo, det gør vi sgu da. Alle spørgsmål, så det kommer lige. Vi lyner lige ned og får noget speedcola eller noget. Speedcola behøver vi ikke. Den kan vi godt bruge. Den kan vi altid bruge. Sådan der. Okay, nu tænker jeg, at vi går ind i det der store rum, vi sådan plejer at løbe rundt, og så ser vi simpelthen, om vi kan få sparet op til vores backdoor der. Bagdør. Jeg vil virkelig gerne se, hvad der er derovre. Yep. You gonna die. You gonna die. Måske en skidt det jeg lavede nu. Nej, det er klart fint. Byg. Okay, det var faktisk rimelig lille taktik. Lige hoppe igennem alle sammen. For satan da. Hold da kæft, du kan virkelig komme nu. Jeg tænker, vi skal opgradere den her, efter den her runde her. Så får vi sikkert meget hurtigt dræbt de der zombier. Og en speedcrawler kan måske også lige være en nyttefuld der. Det gør vi nok også lige. Marks armor kan vi også godt lige have nytte for. Skal vi lige hapse den? Og en nuke, vi tager en nuke. Vi tager en nuke nu. Ja, det er altså sådan noget nu. Super. Så opgraderer vi lige den her. Og så kan vi lige hapse en speedcrawler. Sådan der. Dobbelt opgraderet våben. Sådan skal det være. Hapser lige den der. Yep. Okay. Nu sparer vi op til døren. Det gør vi nu. Nu er der ingen vej udenom nu. It's like a dream. Jeg tænker, vi sparer den her lidt måske, og så begynder vi at bruge den her lidt. Den er stadigvæk god nok. Så for satan, at de kan begynde at komme. Hvad lige skal passe på bag os, så ikke lige bliver knippet. Det var måske ikke lidt smart det der. Jo, det var fint nok. Okay, vi venter med at lige at smutte den. Sådan der.
Så er vi crawlers, okay, det er super. Det kan vi altså bruge til et eller andet. Oh. Okay, den er alt for langsom til det her, okay. Lad os bare tage firepower bare. For satan, det kan ligge ud. Det var lige præcis, det kunne være nyttefuldt her. Nu er det godt, vi lige fik det. Så den der. Sådan der. Okay. Vi skal kun have én crawler, så vi kan knife på den der. Den der. Den der. Ej, det var bare den værste tidspunkt at få den der. Det er virkelig bare det værste tidspunkt. Okay, fint, vi fortsætter bare. Fuck. Ingen grund til at vende tilbage alligevel. Jeg skal ikke nå noget, før jeg har 25.000, så lad os bare fortsætte. Det er helt i orden, det er helt i orden. Dø, bamse, dø. Vi skal måske... Nej, okay, alle er ikke kommet endnu. Oh, fuck. Okay, jeg tror, jeg skal skifte til den store gun nu. Måske lige en smart idé. Der var en nuke. Den tager vi fint imod. Så har vi nu. Yes, sådan der. Og så får vi en fucking insta-kill lige når alle zombierne er døde. Der kommer selvfølgelig nogle flere lige om lidt. Vi begynder snart at have det. 25.000, vi har 21.000. Dø. Haps. Skulle vi have knife, får vi ret mange point endnu. Tror jeg da. Lidt af hvert. Lidt af hvert. Yep. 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 Og yep. 22, okay. Så højst sandsynligt kommer vi til at råd til den der port der efter den her kommende runde 29 her. Nej, det er så rundt 20 nu. Ja, nu rundt 20 nu. Så får vi lige... så kommer der fucking ulve. Okay, så bliver det nok rundt 21 højst sandsynligt. Får ikke nok point til den her runde, tror jeg. Men så tænker jeg, at vi efterlader nogle crawlers. Og så smutter vi simpelthen bare ind og kigger, hvad der er for noget fisk derinde. Ja. Super. Så nu eller aldrig. Så det sagde dem, men nu er der aldrig. Nu er der aldrig. Early. Trip mines. Er det ikke lidt spild? Jo, det er lidt spild at købe. CLR, det ved jeg så ikke hvad er. Ja. Så en granat noget eller sådan noget. Double points, så skal vi rigtig godt bruge lige nu. Det var lige præcis det, kunne være rigtig godt lige nu. For satan, du har set på. Fuck, jeg bliver skadet alt for mange gange nu. Så vi kan lige passe på. Og de kommer sådan fra alle retninger lige nu. Helt åndssvagt. For satan. Ja. Okay, vi har i hvert fald råd nu, så jeg tænker lige, vi prøver at teste de her trip mines der. Jeg fik ikke engang købt. Seriøst.
Det gjorde jeg ikke. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg var også i tvivl, om jeg gjorde. Ej, okay, jeg har købt. Hvordan sætter dem her? Ja, nu skal jeg nok granat. Vi skal ikke crawler. Okay, så det var ikke gjort det der. Haps. For helvede. Nej, nu går jeg meget langsommere. Jeg kan ikke skyde nogen fucking granater. Fuck you. Interventionen er gået forbi, selvfølgelig. Det er typisk. Ja. Gerne hellere i dag eller i morgen. Tusind tak. Okay. Så tænker vi skyder den granat her, og så går vi forbi den nu. Ja, nu får vi det skade af den. Men det var da irriterende. Nej, problemet er... selvfølgelig flere granater. Så må vi simpelthen bare lige... Så må vi prøve, mens de løber efter os. Det kunne vi godt. Så lader vi lige... 1-2 stykker. Så en til at stå. Lad os slappe noget. Sådan der. Okay, nu får vi den til at løbe efter os. Så skynder vi sådan noget. Kigger. Ja, du kommer bare, mester. Vent, var det her? Press to end? Nej, det havde jeg slet ikke set, det der. Nå, så må jeg have 25.000 for at slutte. Nå, det er det, man skulle bruge det til. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har set det. Jeg ved ikke, om det har stået der hele tiden, men det har jeg åbenbart ikke set. Nå, men så klarede jeg vel banen. Det vil altid også noget. Så kan vi i hvert fald afslutte. Jeg har optaget i, 32 minutter. Puha. Nå, men det bliver vel en fuld gameplay, det her. Men så vil jeg da sige tak, fordi I så med, hvis I nu har set hele vejen med. Jeg håber, I nød min lille test af den her map her. Hvis I selv vil have mappen, så kan I gå ind på workshop inde i Black Ops på Steam. Og skal I downloade den der. Den er meget, meget ny, og det er kun sådan en lille beta-version, så den bliver måske opgraderet, hvem ved. Men udover det, så må I skrive en kommentar, hvis det er det, I føler for. Husk at smide et like, det vil hjælpe mig meget. Og selvfølgelig også subscribe, hvis I vil have mere gameplay på den der kanal her. Og så ses vi simpelthen i næste video. Hej hej.